Det er dejligt at se, at jeg havde slet ikke regnet med. Jeg havde inviteret et par stykker selv, og jeg troede, det var dem, der ville komme. Og nu kommer det så helt an på jer, om denne aften bliver en succes. For som I ved, så går det ikke kun ud på snak, men i lige så høj grad sang. Man får publikum med på en måde, som man normalt ikke gør som foredragsholder. Her er man ligesom med til at skabe aftenen sammen. Det er derfor, vi kommer her. Det er jo for at synge og for at blive glade. Jamen, det er jo eminent. Jeg har været til flere af disse arrangementer her. Det er jo sådan ligesom blevet et rubber stamp for Mogens Dahls koncertsal. Jamen, det er jo fantastisk inspirerende og filosofisk at høre på, synes jeg faktisk. Det handlede om fremtiden. Om hvordan vi kan forholde os til fremtiden og fremtidens upålidelighed. Han finder sine øjne blandt publikum og fokuserer på dem og taler til den enkelte, næsten sådan som Kierkegaard ville have sagt, hende enkelte. Så man føler ikke, at resten af publikum er til stede. Der var ikke noget tvivl om, at jeg skulle med her i dag. Det er rigtig sjovt at være her. Det er et dejligt sted. Det er jo en forrygende koncertsal, og jeg synes, at Mogens Dahl har formået at bygge den op til det helt unikke, som det er i dag, hvor jeg jo godt ved, at det her sted bliver brugt i rigtig mange sammenhænge, og det kan jeg godt forstå, fordi de her rammer, de er fantastiske. Jeg synes, det er utroligt privilegerende at få lov til at være med, og også at se, at innovation kan komme uden fra de store, færdiglavede kulturkanoner, der bliver dikteret fra oven med henblik på, at det skal fylde rammen ud. Her der er rammen ikke engang firkantet. Jeg elsker at komme her. Jeg bliver i godt humør. Man bliver veloplagt bare ved at komme herind, fordi det er rart at være her. Der er fantastisk akustik, der er en fantastisk æstetik. Og folk har det godt herinde. Jeg kan jo ikke sige, at det er ligesom at komme hjem, men jeg føler mig i hvert fald på hjemmebane.